Jelle, en meget fortjent sejr her i Fredericia mod et hold, som vi ikke så tit laver store resultater mod. Hvordan var det at spille den her kamp derinde? Jamen, det var helt vildt skønt. Det er rigtigt nok, vi har tit problemer mod dem, og jeg synes bare, at vi var bedre på alle punkter i dag. Så det var lækkert og ligesom også at kunne hænge med i tabellen med en sejr, ikke? I havde jo vendt trekanten om i forhold til hvad I plejer, så at sige. Hvordan fungerede det? Det fungerer godt. Jeg tror, vi vinder alle nærkampene og andenbolden, eller de fleste af dem. Og jeg synes, at det var en god idé at vende den sådan der. De havde mange problemer om at spille igennem os, og når der kom nærkamp, så var vi mange ind centralt, som kunne samle bolden op. Du går også fra med to assists. Det er jo heller ikke så tit. Kan du lige sætte lidt ord på især den anden assist? Ja, den anden assist. Der er nogen, der mener, jeg falder. Men det er ikke tilfældet, altså det er med vilje. Ej, jeg falder, og det ser helt skidt ud. Jeg ligger ned, jeg tror det er tredje gang i år, at jeg ligger ned, mens Kjær han scorer. Men ja, det er som jeg sagde før, der er meget plads derinde, når vi råber den, så er det bare at køre omstilling mod dem, og det gjorde vi. Og jeg har to assist, jeg skylder også, for jeg skulle nok have scoret i første halvleg, så det var fint med to assist. Tak.